Jeg har brugt de sidste mange år på at omgive mig selv, på at hjernevaske mig selv med succesfulde og positive mennesker. Jeg læser deres bøger, jeg hører deres podcast, jeg ser deres YouTube-videoer. Jeg omgiver mig selv stort set 24 timer i døgnet med nogle af de mest succesfulde mennesker i verden, som deler ud af deres erfaringer og deres råd til, hvordan bliver du selv meget succesfuld i dit liv. Og nogle gange, så snakker jeg med andre mennesker, øh, som øh, ikke måske kender så meget til det der, udover at de har set nogle af de der videoer, der popper op en gang imellem på Facebook, eller et sådan et citatbillede på Instagram, hvor der står et eller andet med øh, work hard, play hard, eller et eller andet. Øh, og nu når jeg snakker med sådan nogle mennesker, så er det ofte, at jeg får sådan en fornemmelse af, at de synes, at det er lidt åndssvagt det her med alle de her sådan motiverende citater fra folk og sådan alle de her sådan floskler, som for eksempel du bliver, hvad du tænker på. Eller du får, hvad du tænker på. Og det, der irriterer mig ved det her, det er, at det kommer som regel fra folk, som ikke har gået i dybden med de her ting som ikke har sat sig ned og læst en hel bog, for eksempel, om emnet, eller har hørt et interview på to timer med en af de her personer, hvor de forklarer om de her ting i dybden. De ser de her små klip på Facebook, eller øh, på Instagram, eller et eller andet, og, og drager en eller anden konklusion, og siger, at det, det lyder som noget fluffy noget, som alle kunne stille sig op og sige, du bliver, hvad du tænker på. Øh, og, så, så det giver nok ikke nogen mening. Det er nok sådan noget... Sådan noget hallelujah crap. Øh, og det er det ikke. Og øh, for eksempel det her med, at, øh, at du bliver, hvad du tænker på. Det, det lyder jo meget sådan fluffy, når du bare siger det. Men det, der jo ligger bagved det, det er jo forskning i, hvordan din hjerne faktisk fungerer. Og din hjerne fungerer sådan, at de ting, du tænker på ofte, de, øh, hvad skal man sige systemer op i din hjerne, de nervebaner op i din hjerne, de forbindelser i din hjerne, som du bruger mest, der sørger din hjerne for, øh, via en proces, der hedder myelinering. Øh, og den binder så noget fedtvæv rundt om de her forbindelser op i hjernen, som hedder myelin, og øh, det gør, at øh, du meget nemmere kan sende elektriske signaler frem og tilbage op i hjernen. Øh, så det vil sige oversat til sådan et normalt sprog, at det du tænker på meget, det bliver nemmere og nemmere for dig at tænke på, fordi din hjerne simpelthen cementerer de her centre op i hjernen via det her fedtlag, det her myelin, som det ligger rundt om de her hjerneforbindelser, så siger den, okay, de her hjerneforbindelser, de bliver aktiveret rigtig meget. Så nu gør vi det lige nemmere at sende elektriske signaler herover, så det kræver lige så meget energi af hjernen at bruge de her dele af hjernen, som tydeligvis bliver brugt rigtig meget. Og det vil sige, det er derfor vi har vaner for eksempel. Det er derfor, hvis du gør noget meget, så får du nemmere og nemmere ved at og, og, og ligesom falde hen til den aktivitet igen. Eller at du kan øh, hvad hedder det, låse døren derhjemme uden at tænke over det, fordi du gør det hver evig eneste fucking dag. Det er på grund af den proces op i dit hoved. Og det er fuldstændig det samme, alle de her succesmennesker, Motivationsmennesker de, de mener når de siger at du bliver hvad du tænker på Det er at din hjerne Den ændrer sig hele tiden Det kalder man for hjernplasticitet. At hjernen den faktisk rent fysisk Op i hovedet ændrer din hjerne sig hele tiden Ud fra hvordan du bruger den Og det vil sige at hvis du primært Tænker positivt Tænker løsningsorienteret Tænker på fremtiden Tænker på hvordan kan jeg skabe noget ude i fremtiden Hvordan kan jeg gøre tingene bedre Hvordan kan mit liv blive bedre så vil du automatisk også med tiden blive mere og mere positiv, blive mere og mere fremadsynet, blive mere og mere kreativ for eksempel. I starten vil det være en bevidst Tænk for dig, at du bevidst lige skal vende dine tanker til, hov, nu skal jeg lige huske at, huske at tænke positivt for eksempel på det her, og prøve at finde, hvad er de positive ting i det her, hvis du står i en negativ situation, og ikke lade dig hive med noget af de negative tanker. Men med tiden, så begynder den her proces op i din hjerne, og så bliver det nemmere og nemmere for dig, og til sidst så er det fuldstændig per automatik. Jeg kan i dag ikke opleve noget negativt, uden at min hjerne helt automatisk fortæller mig, hvad er det positive, det her. Hver gang, der er altid noget, uanset hvad der er sket for mig, så vil min hjerne lige komme med sådan en, Nå, men i det mindste så, bla bla bla, eller det er da godt, fordi sådan og sådan og sådan. Fuldstændig automatisk. Og det er fordi, jeg har implementeret et positivt mindset ind i mit hoved, som gør, at jeg er meget mere løsningsorienteret. Jeg har meget nemmere ved at holde min motivation for tingene. Øh, og, øh, og jeg bliver ikke slået ud, når der sker noget negativt, fordi min hjerne tænker positivt automatisk, fordi jeg har vendet den til det, fordi jeg er blevet, hvad jeg tænker på. Så gå i dybden med tingene, frem for bare at afskære dem, når du lige ser sådan et eller andet lille fluffy klip. Undersøg tingene. Vi ses.